Hej, jeg er her for at vise min nye panoramabog. Det er en A3-bog, trykt ægte fotokvalitet. Billederne er panoramaer fra forskellige steder i verden, men hovedsageligt København. Her er Københavns solnedgang, set fra rundtur. Her er ved skøjtebanen ved Frederiksberg have, Frederiksberg Slot. Her er lidt Ballerup idyl. Skydebanehavens legeplads, efter den nye papegøje er blevet sat op. Rom fra St. Angelo. Her har vi København igen. Her har vi Søndermarken, Vesterbro Torv. Mere København, her set fra store pariserhjul inde ved Palads. Lille graffiti til at slutte af med. Værsgo.